Velkommen til Hammershus Ferielejlighed. Hammershus Ferielejligheder, smukt beliggende her i Allinge Sand. Et stenkast fra Hammerhavn. Opalsøen. Med Hammershus Slotsruin som nabo. Og Sandvigs dejlige sandstrand er kun 1,5 kilometer væk. Alle Hammershus ferielejligheder er rumlige og godt indrettet. Lad os se på en af dem. Som du kan se, gode og funktionelle rum. Hold ferie i Hammershus ferielejligheder midt i Danmarks smukkeste natur. Book ferie hos Bornholm Tours. Ferie med smil og solskin.